Hallo så folkens, det er Flødebørn her, og velkommen til endnu en Oppi onsdag. Vi skal spille noget mere cool Oppi. Vi skal prøve at spille det her, hvad er det, minedelen, eller... Hvad er det for en del? Vi tager i hvert fald en elevator ned. Mere ind, så er det nemmere for mig at klare. Hvad skal vi her? Skal vi hoppe på den her, og den der, og den der. Og den der. Ups. Det så I ikke. Det var alle sammen lige ved at dele min kanal, så jeg får flere subscribers. Alle sammen. Så skal vi bare ned på den her, ned på derop. Så skal man stå på den, mens den kører. Okay. Ja, lad os da prøve det. Den måde, vi skal bare den her vej. Okay. Og så skal vi den her vej. Og så skal vi over og klikke på knappen først, umiddelbart. Og så åbner døren. Og så kan vi komme ind, og så skal vi den her vej, siger vi det. Fordi der skal en knap til igen. Og så skal vi tilbage igen. Ja. Nej. Nej. Vent på mig. Og så skal vi overklikke på den blå knap. Og så kommer der nogle søjler op. Ja. Så skal vi over. Okay, så der skal vi klikke på den blå knap først. Så rører buret op. Og så skal vi klikke på den grønne knap. Og så. Så er det bare tilbage igen. Så klik på den blå knap. Okay, så man skal lige klikke på den blå knap igen. Og man skal være med på den første her en gang. Og så skal vi klikke på den blå knap igen. Og hvad sker der så? Nå, vi prøver bare en gang til.
Det så I ikke. I var alle sammen lige ved et eller andet. Jeg ikke ved, hvad det var. Og den her. Blå knap. Over her. Sådan der. Og hvad så? Hvad skal vi over på? Den blå her. Og hvad så? Så skal vi tilbage igen, eller hvad? Nej, så kommer der de der søjler op herover. Okay. Og så kommer der. Og så skal vi tilbage igen nu. Fordi nu kommer der søjler op på herover. Hvad så? Så skal vi... Okay. Ja, tak. Sådan der. Og... Så skal vi tage elevatoren ned igen. Ja, tak. Okay, vi skal trykke på den grønne knap, så sker der ikke noget. Vi skal lige åbne døren derovre, så vi skal nok trykke på den anden grønne knap herovre. Så åbner døren. Og så skal vi bare lige over. Og hvad skal vi her? Det er en... Det er, hvor vi er. Og der er en grøn knap, det er han, vi skal trykke på, eller hvad? Grøn knap. Skal vi så tilbage igen? Eller hvad? Nej, der er åben der. Nu. Ja. Så går vi bare videre her. Og der er en blå knap heroppe. Så kommer den ned og bliver aktiveret. Man bliver ikke aktiveret, eller hvad? Nu kan der ikke komme derop. Skal vi videre? Er der noget mere i sted? Der er en blå knap herop. Så er der en grøn knap derovre nu. Og så er der åbnet op. Okay. Lad os se på det hele. Der er en blå knap der. Der er en blå knap hernede bagved. Hvad skal jeg? Der er også noget heroppe, eller hvad?
Der er en blå knap herop. Så ryger din ned. Okay, så kan jeg komme op til den blå knap herop. Og hvad så? Vi skal på en eller anden måde. Og så kommer der dem herover, eller hvad? Og så skal vi bare op på den grønne knap her nu. Eller hvad? Hvor er det egentlig, vi skal hen af? Det er derovre. Men vi skal stadigvæk. Vi skal derop lige at trykke på den her blå knap. Fordi så kommer det dem der. Og så er vi klar til den næste. Så er der en lille knap her. Hvorfor skulle jeg trykke på den? Nå, vi går bare videre. Så skal vi lige ud, og så skal vi lige ind til hver sin side. Hvad det er? Det er en eller to rum. Ind til hver sin side. Og tryk på en eller anden knap. Der. Så sker der et eller andet. Og vi skal over i den anden side, og så går jeg ud fra. Her. Den op. Hvad er der noget herop? Og der er en grønne knap her på den anden side. Exit er der. Hvad mangler vi at gøre? Vi kan ikke komme op ad den trappe. Vi har sådan en blå knap, men det skal nok op i den her. Så er der nok en grøn knap heroppe. Ja. Og så skal vi tilbage til exit. Som er åben nu. Ja tak. Ja tak. Og så tager vi endnu en elevator ned. Kasser. Hvem skal vi? Jeg ser det. Så skal jeg lige herhen. Og så skal jeg tilbage. Og så skal jeg på nummer 3. Så skal jeg tilbage, og så skal jeg ned dertil, og så skal vi bare tilbage. Nej! Nej! Vi var der ellers lige.
prøver da bare igen. Den var lidt svær, der var en løgn. Den får jeg. Nu skal vi bare ind og trykke på den knap, og vi skal ind og trykke på... Er det ikke tilbage, vi skal? Ja, vi hopper lige ned. Det tror jeg er nemmere. Vi skal trykke på den knap her. Og vi skal trykke på... Skal vi bare op her? Der sagde vi skulle op her. Vi skal trykke på den knap, og så åbner exiten. Nå, hvad skal vi så her? Der skal vi bare... Hvad skal vi så her? Ej, rart, man. Jeg tror, det er nemmest at tage den med rundt. Jeg skal lige over og have den blå først. Og så skal vi over og have den grønne. Og så skal vi over og komme ud til næste stadie. Godt. Au. Au. Den var altså længere, end jeg troede. Og jeg rørte den ikke, da. Hvad skal vi her? Skal vi ned der? Okay, så der skal vi over på de her knapper. Jeg synes, der er lidt for mange knapper i den her industrien. Nå, hvad skal vi så her? Der skal vi ud på den der. Over på den der, ud på den der, ud på den der, ud på den der, ud på den der, og bare helt derover. Sådan der. Endelig en, der ikke er med knapper. Den er lidt glat. Nu begynder tingene at blive lidt glatte. Vig, okay. Svag rød, rød. Okay. Ja, ja. Åh nej. Ja tak. Og hvad så? Sådan der. Okay, ja, yeah, jeg ser den nu. Ja tak. Og hvad så? Så skal vi bare op på dem her, eller hvad? Nej, vi skal også lige op og finde en knap.
bare ned igen. Og hvad her, så skal vi også op og finde en knap. Jeg synes, det er løbet lidt tør for idéer her. Nej. Hvad gør man så? Så tager man og klikker på den blå der. Og så respawner den. Men skulle man klikke på den ene grøn først, eller er den ikke klikket den her op? Jeg synes. Okay. Jeg ser det. Der er en kant her. Godt. Og hvad så? Så skal vi op her. Og op der, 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 og op der. Skal zoome en lille smule mere ind, så kan jeg klare det. Okay. Der var jeg ikke lige hurtig nok til at se, hvor vi skulle hen. Sådan der. Og så skal vi lige klatre op, og så skal vi lige tage elevatoren ned igen. Ja. Hvad så her? Er det bare en almindelig en? Ja, det er bare noget almindeligt noget. Ja, tak.